Hej internet, og tak fordi I er tilbage. Vi skal kigge mere på klasser, det lovede jeg sidste gang. Så lad os kaste os ud i det. Den her måde at gøre det på, den er ikke så sikker. Fordi den satser på, at vi var gode programmører, men hvad nu hvis vi gjorde sådan der? Hvad nu hvis vi glemte at initialisere vores klasse med vores værdier, og så kørte jeg programmet alligevel? Så står der pludselig slettet der lige med 0 år. Det kan faktisk blive endnu værre, fordi... Hvad nu, hvis vi glemte den der? Det ser ikke særlig kønt ud, vel? Så i det her tilfælde, der ønsker vi at stille krav om, at alle personklasser har et navn og alder. Så lad os springe til den. Vores klasse består af 2 properties. Så vi laver lige en public. Klassen er ikke public. Det kræves heller ikke til det her. Det er kun, når man skal bruge klassen udefra, fra andre projekter, den skal være public, eller sådan en internal. Men vi satte den lige public nu her. Og så laver vi noget, der ligner en metode, som ikke kan returnere noget. Kan jeg godt se, den der ligner en metode? Men hvor en metode, jeg laver lige en metode hernede. Det der er en metode, den skal vi nok kigge på senere. Den siger public string metode return data. Det betyder, at den tager ikke nogen input, for parentesen er tom. Den smider en streng retur til alle dem, der kalder den. Og det, den smider tilbage, det er data. Så public og string. Og heroppe, der har vi public og ingenting. Det er fordi, det her det er ikke en metode. Det er noget, der er helt vildt smart. Det hedder en constructor. Den kaldes, uanset om du har lavet den eller ej, for der er også noget, der hedder en default constructor. Så hvis du ikke laver en, så findes den alligevel. Den her, den kaldes, når vi opretter objektet. Så bare det, at jeg har sagt person, så, og den skal så hedde det samme som klassen. Så bare det, at de to de findes, og den ikke returnerer noget. Og nu skriver jeg, at jeg vil have navn og alder som input. Jeg har ikke skrevet, hvad jeg vil bruge det til endnu, det skal vi nok komme til. Men hvis vi hopper over i programmet, så kan vi se, at jeg får fejl nu. Jeg får fejl på dem, hvor jeg ikke har skrevet noget herinde. Hvis jeg lige skriver komma, så trigger vi intelligensen til at fortælle, at det, den vil have, det er navn og alder. Det betyder, at jeg kan skrive Benny herinde, 46. Og vi kan sige herinde så, at jeg ønsker navn. Det er meget banalt det her. Sådan der. Og hvis man er lidt i tvivl med alt det med store små bogstaver, fordi det hedder navn og navn og navn 100 steder, så kan man bare stille sig i den, så markerer intelligensen, hvad er det for en, vi har fat i. Og det jeg siger her, det er, at det navn, der kommer ind som parameter her, det kommer ned her, det bliver sat lige med den der property, der er heroppe. Sådan. Så det vil sige, nu vi flytter det ind på en constructor, vi stiller simpelthen krav om det. Så nu kan jeg printe det ud igen. Vores program gør præcis det samme, som det har gjort i lang tid. Men vi så, at jeg kunne påvirke dem, så jeg kunne også sige... Nu kan jeg stadigvæk sige P0 af navn. Det skal være lige med 0-værdi, faktisk. Og så får vi det der resultat ud. Men det var ikke det, jeg ønskede. Jeg ønskede at tvinge alle personklasser til at have et navn. Så det kan vi også forhindre, det der. Vi kan simpelthen bare gå herind. Der var det med en private... Når vi skrev private på noget, så var det kun klassen selv, der kunne tilgå det. Det vil sige, det her, det er klassen selv, så den kan godt skrive til vores property. Derimod den der, det er uden for klassen, du kan se, det her er klasse program, og det her, det er klasse person. Så klasse person, alt hvad der er i klasse person, kan godt skrive til navn. Men alt det her udenfor, det kan ikke. Og hvis vi forsøger at kompilere det alligevel, og sige, nu gør vi det alligevel, så får vi en fejl. Lige nøjagtigt den der, og fejlen den er, se, den skriver her, the property or indexer person navn cannot be used in this context, because it is said accessor is inaccessible. Inaccessible betyder simpelthen, at vi har sagt, at det kun er private, der må det. Super. Men jeg kan gøre sådan her. Så har vi stadigvæk snydt den.
Den tror stadigvæk, den kan. Det var ikke så godt. Det må vi hellere få lavet om på. Der er bare et problem med det. Det er, at Constructor kan ikke fejle. Vi kan ikke herinde sige, hvis navn ikke er langt nok, så lad være. Vi kan godt gå ind og sige, if navn.length er større end, lad os sige, 5 karakterer. Nej. Større end lige med 4, fordi vi havde jo Lone. Havde vi ikke? Vi har Lone, og Lone skal kunne acceptere sig. Vi kan godt gøre sådan der, så vi skriver for kort navn. Og vi kan også godt sige, if alder, man kan jo ikke rigtig være mindre end 0 år gammel. Så vi kan sige her, så bliver alder lige med 0. Else. Så nu har jeg lagt ind her, at hvis dit navn er for kort, så får du at vide, at dit navn er for kort, og hvis den alder den er negativ, så sætter vi den til at være 0. Så vi kan godt putte logik ind. Og det vil for øvrigt give en fejl, det her. Vi starter lige med at sige en tom streng. Og det betyder, at hvis jeg kører den ud, så får vi nu for kort navn. Og hvis vi sætter min alder til at være minus 46, så får vi dog 0 i stedet for minus 46. Så vi kan sagtens lægge noget logik ind. Og nu sagde jeg, at vi fik fejl, hvis vi siger, at string skal være 0. Og det er fordi, 0 kan man ikke lave en length på. Så når jeg beder om længden af noget, der er 0, så siger den, det kan vi slet ikke. Her der skal vi så kræve yderligere, at navn ikke er 0. Og så siger den igen for kort navn, selvom jeg forsøger at sætte en 0-værdi ind. Husk, der er det, at hvis du tager en string, så kan den have nogle karakterer. For eksempel Benny, B-E-N-N-Y, så har den 5 karakterer. Du kan også sætte den til at være en tom streng. Det er en tom streng. Det er en helt almindelig, lovlig streng på 0 karakterer. Og 0, derimod, det er findes ikke. Det er 0 som i overhovedet ingenting. Så det er ikke en tom streng på 0 karakterer. Det er en slet ikke streng. Og vi kan sagtens blive enige om, at det er skide godt, at vi får navnet ind. Men vi får stadigvæk oprettet klassen, selvom vi får ulovlige data ind. Og det er måske ikke det, vi ønsker, fordi hvis det her nu var et skattesystem, så havde vi jo fyldt vores beboere eller vores borgere i landet ind i vores skattesystem med en hel masse navne, hvor der måske stod for kort navn. De skal slet ikke oprettes så. Til det formål har vi noget, der hedder en exception, og den vil vi se på ved en senere video, da det også er et vigtigt koncept. Men lige nu, det vi har lært i den her gang, det er at lave konstruktorer i klasser. Og konstruktorer, de er et stærkt værktøj, der kan sikre, at vores data er i orden. Vi fik hilsen en lille smule på en metode. Den tager vi i næste video og dykker lidt mere ned i. Så indtil da, så tak fordi du kiggede med.